sikkerhedskravene de er blevet strammet løbende år for år. Og igen, når vi træder ind i 2013, så er der faktisk en ny krav på vej. Det er måske også derfor, at mange har haft travlt med lige at få testet deres bil her inden årsskiftet, fordi der kunne man få dem testet på de gamle krav, altså de krav, som bilerne rent faktisk var konstrueret til at møde. I 2013 bliver det lidt sværere at opnå 5 stjerner. Det er sådan, at kravene til fodgængerbeskyttelsen strammes yderligere, og det er altså med til at gøre det lidt sværere at få topkarakteren. Så det bliver spændende at se næste år, om de nye kommende biler også vil kunne lægge sig lige så fint i 5-stjernet kategorien, som vi har set i år, eller om det begynder at blive sværere.